Hvad? Hvad? Jeg giver en flæk. Jeg vil sætte os fremme. Kan du flytte dig lige? Sygt kick, mand. Jeg er vildt stort. Har vi spillet med sko? Jo. Nej, så det er jo også vores musik. Nej, fordi vi er højtalerne. Hvad? Højtalerne. Okay. Jeg skal spille. Jeg dribler mig. Kom, jeg dribler dig. Vi er bare brugt herinde, mens der er andre. Det er crazy. Helt derovre. Hvad er der for et uge? Okay, nu spiller vi fodbold. Inde i halvende, mens de stadig er der. Yes! Og her kan man så se, hvor stort jeg misser, og så vælter jeg bagefter. Fuck! Simon! Yes! Ikke skud op på det. Wow! Ui! Skal vi? Skal vi spille tyr eller sådan noget i den stil? Ja. Var jeg længere med den? Jo, bare på! De giver seriøst ikke en fuck, dem der derovre. Okay, vi spiller tyr. Nu går vi over til noget højtaler. Ja, du sætter det på en. Og lige nu skal sætte lingangu lige på. Hvad for en der? Pusket op hos dem nu. Så sætter vi sangen Snowboard på. Er ikke den? Jo. Men det er ikke. Nej, det er ikke den. Det er den der. Kom. Nej, kom. Nå, nej, jeg glemte det på YouTube. Kom til der. Bare sluk sig. Tal råb på tysk. Råb på tysk, kom.
Skru helt op. Skru helt op. Skru helt op. Skru helt op. Hallo bro, du taler tysk, og jeg taler ikke, okay? Og vi taler bare lidt om skov, som blev brugt af. Ej, det er dansk musik. Ja. Det er tysk. Og det vi så indser er, at vi skal lade som om vi er tyskere, men vi har sat en dansk sang på, og så ved de jo godt, vi er danskere. Så ja. Au, der er lige en tårnbusk. Jeg løb bare ind i en tårnbusk. Nej, det er crazy. Jeg løb bare ind i en tårnbusk. Fuck you, I penge. Wow. Det er døren. Okay. Lad mig væk her. Der kommer nogle bag mig. Har der kommet nogen? Okay, jeg ringer lige til ham. Han er tilbage igen. En mand, og så kom der bare 5 mænd. Nej. Det er crazy. Ja, jeg sagde det, nu tager vi ikke gå ind igen. Jo, det gør vi. Jeg kan godt gå ind igen. Vi går ind igen. Der skal ingen musik på. Godt tænke på det. Nej. Er der ikke Karl Sløde? Nej, fuck. Hvis det bare lige en eller anden, der står på toilettet og bare venter på os. Hvis det bare lige en eller anden, der står på toilettet og venter på os. Nej. Okay, kom. Tjekker lige her. Der er ikke nogen herovre. For ellers havde lyset været tændt. Fordi det er op med lys, det sensor. Okay. Shit, man. Er du klar til at vi råber? 3, 2, 1, vi går. Hold da. No way. Han er mild. Han sagde til mig, I ved godt, der er kamera over det hele. Derinde. Det havde vi ikke tænkt over. Eller vi tænker over, der var kamera, men vi har ikke tænkt over, at de filmer os. Hvad fuck vi dumme? Nej, han er råbt. Eller han sagde til mig, I ved godt, der er kamera over det hele, ikke også? Høj. Det gjorde på video. Ja. Kom med og se. Fuck, det var nøgen.